Hej, velkommen til vloggen. Shit, jeg var vågen klokken 8 og fået 6 timer søvn, så kunne ikke sove mere. Jeg har lige siddet og redigeret hele vloggen, så den der skal til at rende det ud lige om lidt. Så ja, skal vi godt begynde dagen. I kan lige starte ud med at se udsigten her. Den er sådan okay flot. Godmorgen i det lille hjem. Der er en okay udsigt. Benjamin, han vil ikke have at vise noget af, fordi at han er bange for, at folk kommer og slår ham ihjel. De fandt sgu da det andet. De slog dig ikke ihjel. Nej, jeg døde ikke, men det var pisse træls. Nej, mis! Ja. Den skarmer bare på døren, mand. De har sådan en nøjerkat. Vil du komme herover? Please. Jeg skal lige vise dig, du er sikkert god clickbait. Det er en lille løve, der er en par. Nå, du er egentlig bedre. Nu skal jeg op og tage bussen. Craner kører mig lige op til stationen. I stationen? Nu skal vi se, om vi kan nå det op, inden toget det kører. Fuck, det er koldt, lige sidder det. Der er jo nå, der er sædevarme i. Ja, ja. Der er fuld knald, som begynder at svede i røven. Farlig fint på det. Hvad er det, Tyskland, eller hvad er det, Sverige, Norge? Det er Norge. Det er Norge. Det er Norge. Og Norge også Sverige. Og Spanien. Bor faktisk lige ved siden af Spanien. Det Spanien. Nå, nej, det må jeg ikke vise jer. Det ved jeg faktisk ikke, mor. Nu skal vi til Odense. Skal mig hen, Freja. Hun er i vuggestue lige nu. Så vil jeg se, om jeg kan nå derop. Fuck, hun ser nøjeren ud, hende her. Nå, fuck det. Lad os lige komme op og få købt en billet. Så tager vi den til Odense. Nu har der lavet ud. Nu har der lavet optagelsen. Forhåbentlig. Der er stadigvæk lige en time til jeg skal hen Freja i vuggestuen. Så klokken er 4, men jeg tænker bare, at jeg henter hende lidt før i dag. Jeg håber, at hun bliver glad nok for, at hun ikke bare bliver hisse af også i mig. Men jeg henter hende. Nå, men jeg vil lige gå ned og så lige finde bussen og sådan noget. Så vil jeg komme ind og hente hende. Nu vil jeg lige få spist den sidste cheeseburger, og så vil jeg komme op og få hentet Freja. Jeg var rimelig sulten, men ja, nok om det. Det er fandme noget lækkert vejr lige nu. Det er slet ikke så koldt, men det er fordi, det ikke blæser. Det er lige så snart, det blæser, på noget fucking lort vejr. Nå, men nok om det. Lad os få hentet hende den tyk, og så lad os komme hjem derefter. Vi ses nemlig lidt igen. Så er vi lige stået bussen. Hold kæft, mand. Jeg synes, jeg har kørt mit med bus, så jeg er vild, eller jeg må godt sige det her. Nogle buschauffører, de kører af helvedes til, og det gør ham her. Hold kæft, mand. Det er sindssygt, hvordan at nogen, de kan bare sådan køre som en drøm i en bus. Jeg ved godt, der er forskel på at køre en bus og en bil, de gør. Men nogen, de kører bare som en drøm i bussen, så mærker man næsten ikke, at man overhovedet sidder i noget, bare transporterer stille og roligt sted. Og så er der sådan nogen som ham der bare hakker bremsen i det ene sekund efter det andet, du ved, gear op og ned og op og ned hele tiden, så man bare flyver. Altså, jeg skulle rejse mig op og give Freja sin sut, så jeg fløj halvt igennem bussen, mand, næsten flere gange, fordi hold kæft, mand, en idiot. Og så det er noget, jeg hader endnu mere, det er, når de ikke kører bussen ned, så man nemt kan få barnevognen eller klapvognen her ned. Det gad han ikke lige at bruge 2 sekunder på lige at køre ned og køre den op. Du ved, hæve og sænke. Det er også det, de gør for ældre mennesker, hvis de gider det. Men han var en idiot.
en kæmpe idiot. Lortechauffør. Men jeg ved ikke hvorfor. Jeg tænker, der nu er nok, der vil være buschauffør til, at man kunne få nogen, der kunne køre. Det er der åbenbart ikke. Nå, men vi er snart hjemme. Og så skal vi hjem og have noget aftensmad. Så jeg tuner ind lige om lidt igen, når vi er kommet hjem. Så er vi lige på, eller så er vi kommet hjem, ved der. Og så skal vi bare blive bestille noget mad udefra, for klokken er simpelthen for mange, og jeg er for doven. Så det er super. Nu venter vi bare lige på maden, den kommer. Maja, hun sover nu. Jeg spiser lige resten af det, jeg ikke kunne spise før. Det er ikke godt. I morgen skal vi til fødselsdag. Så det er rimelig tidligt, så jeg skal ikke slukke de der. Så jeg skal ikke komme for sent i seng. Klokken den er snart ved 8. Der var lige Disney show jo. Når hun var så træt, så hun ville ind i seng inden. Og jeg tror egentlig bare, jeg hopper i seng nu. Der var noget, jeg egentlig... Hvad fanden var det? Jo, kan I ikke... Jeg vil gerne lige prøve at høre... Hvad er der simpelthen lige nu? Hvornår... Kan du ikke skrive det i kommentaren? Om du følger med dagligt i mine videoer? Hvis du gør, hvornår begynder du at følge med? Og så bare... Jeg bare lige skrive med, hvor tit du egentlig ser de her vlogs her. Fordi det vil jeg egentlig gerne prøve at se. Også bare fordi, at hvis jeg ikke siger sådan noget her, så er der ikke nogen, der kommenterer en skid dernede. Så jeg vil gerne have... Det er jo fedt, at det er dejligt at læse kommentarer nemlig. Så prøv lige at skrive det ned, hvornår I begyndte at se med på vlogsene, og hvad alt dit hat, alt sådan noget. Og så vil jeg egentlig slutte vloggen her, så vil jeg hoppe i seng. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen, hvor vi skal til fødselsdag og sådan noget. Vi skal rigtig hygge, så jeg håber I tuner ind i morgen og ser med. Hej hej!